Hej med dig. Har du nogensinde tænkt på, hvor mange hotdogs en pølsemand sælger om dagen? Eller hvordan ved landmanden, at det er tid til at høste? Går en bibliotekar egentlig kun rundt og siger shh og er sur hele dagen? Og hvorfor drikker lærere hele tiden kaffe? Det har jeg tænkt på. Hvis du er ligesom mig, som har en masse spørgsmål til et job, eller bare godt kunne tænke dig at møde en, som arbejder med et bestemt job, så er det nu, du skal høre efter. Hvis du kunne tænke dig at komme her ind i studiet og sammen med mig snakke med en bestemt person, som har et bestemt job, som du gerne vil vide mere om, så har du chancen nu. Alt du skal gøre, er at sætte dig foran computeren. Gå ind på dr.dk/ramasjang, skriv en besked til mig, hvor du fortæller, hvilket job du gerne vil vide mere om, og send det ind til mig. Skynd dig at sende de beskeder afsted, så vi kan få svar på nogle af alle vores spørgsmål. Jeg glæder mig til at høre fra dig.